min videolog. Det er den 17. tror jeg. Jeg har holdt op med at tælle. Han er stadigvæk efter mig. Jamen, så kom der her! Jeg var ikke bare det spændt ligesom dig! Du kan ikke forestille. Jeg er simpelthen så bange. Jeg tror aldrig, det her marked, det får nogen inden. Jamen, jeg vil jo bare hjælpe dig! Jeg har også bare lige. Jeg tror, der er to af dem. Jeg har lys forude. Min ven lever! Kom nu her! Jeg har mit ven lever ligesom dig! Han skal!